Han har en stor galop også. Sådan. Eller springende, vil jeg kalde den. Ja. Men hold op, hvor sidder du bare Han er en behagelig galop. Ja? Ja, han har den mest fantastiske galop. Og det tosset. Nogle heste, det er egentlig der grund til, at nok er en kortere bøjler, end jeg egentlig skal. Ja. Fordi hvis du så får en ordentlig galop, Ja. så nogle gange så er det svært, altså, Så er det svært at holde sig fast. Men ham sidder med bare... Ja, der sidder du bare lige så stille. Prøv lige venstre vold, det er også, Helle. Så vi lige får... Men han har en rimelig god gang, synes jeg faktisk. Godt Ja, bygget. med ham her, var det 8? 8 eller 9. Ja. 9 og 8. Jeg skal lige kigge. Og jeg tror, jeg har det annoncer nu, så også lige... Det står også på hjemmesiden. Hvis jeg vil ud og kigge på mange, så kan jeg lige sådan skrive. Ja, så kan vi lave en kommentar på dem. Ja, ikke også? Altså, hvem vil man gerne prøve igen? Og Ja. vil Men gerne ham tænke. der, han er jo fin. Han er meget stabil. Det er ham, der har gået lidt turister. Ja. Det er jo så det er ikke også, men han er rigtig blød i munden også, fordi der Ja, er nogle han er gange... ikke ødelagt. Nej, det Men han er bare blevet stabiliseret af det. Han har sagt, han har prøvet en masse forskellige ting. Hvad er han i stang, ved du det? Det kan godt blive lidt, hvis der er vand. 39, tror jeg. Ja. Og højt siger du, han er? Jeg tror, han er 39. Ja. Han er nemlig også altså, lidt høj. Ja. Ja. Men ikke smal. Nej, ikke så smalt Nej. som den røde. Nej, lad lige være med det. Nej, du skal ikke lige løbe. Nu klæder noget batteri. Har du noget batteri med? Nej. Men jeg har også et videokamera at hælde med, så jeg kan gå ud og hente, hvis det er, du gerne vil have mere, end jeg har taget nu. Når den dør en gang. Ja, han til dig. Dik. Du sidder bare virkelig. Du sidder bare fuldstændig stille. Prøv at holde ham an og lave nogle parader, og prøv at se, hvad han siger til det. Ja. Stop. Siger han lige. Ja. Det siger han ikke så meget til. Lytter han. Han er meget opmærksom. Jeg synes, det er fint, at du siger, nu render hun rundt der. Ikke? Ja. Det reagerer han Altså, han er ikke Nej, det er bange rigtig for ting. fint. Nej, jeg har en datter på 9, Ja. som det også lyder lidt for sjov. Altså, det er jo, Ja. men som der måske vil med derover og ved i weekenden, ikke også? Og Ja, jeg tænker, så sådan en er som det den lidt- her vil hun også godt kunne. Ja, det vil hun altså. Han er vant til at gå med både børn og voksne. Hvad med i stald og sådan noget? Hvordan er han der? Meget nemt. Okay. Han er ikke sådan en, man lægger mærke til i flokken. Nej. Han er sådan, når man skal hente ham, så skal man nogle gange lige gå lidt forsigtigt, lige have et stykke brød til. Ja. Hvad med smed? Det har jeg ikke lige haft for ham, men der har ikke været en problem med tidligere. Ej, nu er det lidt trækplaster, de andre, de står Ja, der. men altså, det er heller ikke for noget, jeg Det gør også. De har som regel en god volde og en dårlig volde et eller andet sted, ikke? Så det kan godt være, at det er hans trælse volde lige venstre. Hvor du lige... Der skal også være noget at arbejde med, ikke? Men ellers så, altså, han går en rigtig fin, behagelig følt, som han ikke skal have. Han skal egentlig ikke have noget hjælp til den. Han skal bare have at vide, at han skal frem med, og så kører han det ud af. Jeg tror også, det er mere den her, end det er den. Prøv lige at galoppere ham på den volde her, Helle. Nej, jeg vil slet ikke på hov. Nej, jeg kom herind. Du må slet ikke være derude, nej. Kom her, skatter. Fordi så bliver Helle bange for, at hun kommer til at ride dig ned. Det duer ikke, vel? Det vil jeg ikke have. Hvorfor må jeg ikke ride i dag? Det må du også, Hvad mener nu? når vi kommer ud til vores egen hest, ikke? Hvad mener nu? Og bare slå det lidt med, han kan godt lige tage det lidt hurtigere uden han. Så skal han lige skide med det hele. Kvitterer lige. Hvordan er han på stemmen? Fint. Godt. Men han er selvfølgelig, altså det er klart, han er mere vilje uden, end han har han. Ja, det er jo der, de alle sammen, tror jeg. Det der med ridehal, det er ikke altid det sjoveste. Ja, man har også en rimelig god balance, hva'? Han har rigtig fin balance. Ja, det er han faktisk. Han er en af de få, der kan galopere herinde i ridehuset. Ja. Det synes jeg også er helt vildt. Ja, Ja. men det er helt vildt, at han går så langsomt fin galop. Ja, opad. Ja. Altså en springende, Ja, lige præcis. i stedet for